Hej igen alle sammen. En ny video, hvor jeg gerne vil vise jer, hvordan vores båd den virker. Og til det der har jeg min lille hjælper, Sean, med. Ham får lige at se nu her. Hej Sean. Hej. Okay, så vi skal lige se, hvordan vores program virker. Det er vores GUI. Vi kan se heroppe, der kører motoren frem og tilbage. Og dernede, det er vores ror, som kører fra side til side. Og så er der nogle afstandssensorer her. Og der er det et kort over GPS'en, hvor vi så kan se, at vi er lige her. Sean, could you move the propeller forth and backwards? Could you do it again? And again? Se her, det virker jo rigtig godt det her. Og det virker så ved, at han trykker på programmet her. Kan du do it again? Og så kan I så høre i baggrunden, hvordan rotoren den kører frem og tilbage. Could you get the propeller to go forth and backwards? Det gør den ene vej, her gør den modsat vej. Så skifter han. Her kan vi styre det rigtig godt. Og det er så den her motor hernede, så får det hele til at fungere. Kan du do it again, just to show down here. Det er så hernede, hvor det hele fungerer. Ja, det var det hele. I morgen der skal vi så forbi et bassin og se om vores autonome part af båden det fungerer. Så der må jeg følge med. Tak for det. Hej!